Så fars lille skatterbas. Nu skal du lægge dig ned og lukke dine øjne og sove rigtig godt. Nej, far. Vi skal først synge den der sang. Den der, der lyder som sådan en julesang i starten. Den der, hvor jeg kan være tryg, fordi Jesus er hos mig. Okay, min lille honningblomst. Men så skal du altså også sove lige bagefter. Okay, far. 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 Far.